Sydfynskalenderen.dk. Din guide til gode oplevelser på Sydfyn. Der er singlefest på Arne B. i aften med buffet og livemusik forbeholdt singler. Det er dog ikke et enkebal, men derimod en fest, hvor der vil være gode muligheder for at møde nye mennesker. Festen starter kl. 18.30 i aften. I borgerforeningen Kulturhus Svendborg er der i aften syre hippie-rock med Young Flowers. Gruppen introducerede som de første den progressive rockmusik i Danmark i slutningen af 60'erne, ligesom Cream gjorde det i England, og Mountain, Blue Cheer og andre gjorde det i USA. Koncerten i aften starter kl. 20. På foderstoffen i Rudme kan du i aften høre folkets rock and roll band Big Fat Snake. Der er garanti for en fantastisk liveoplevelse med en perlerække af hits. Det er fra kl. 21 i aften. I morgen kan du blandt andet deltage i den årlige Sitter Slow-dag i Svendborg, heppe på FC Svendborg, der spiller hjemme mod B93, lege med kreativt legetøj lavet af affald eller bygge en motor af papir på Svendborg Bibliotek, og så kan du også opleve Fyns stærkeste mand og nogle af verdens bedste juniorvægtløftere ved Svendborg Cup 2015. Du får overblikket over alle weekendens aktiviteter på sydfynskalenderen.dk. Vil du også have dit arrangement med i Sydfynskalenderen i radioen, på nettet? Tast ind helt gratis på sydfynskalenderen.dk. Præsenterer sig Fynske Bank. I dag, i morgen, i fællesskab.